Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en rewards-video i dag med Monthly Rewards og med Top 100. Vi skal både åbne Elite 1 Weekly og Top 100 Monthly, og vi har faktisk LAN med, fordi at vi mangler noget reaktion på den her kanal. Så hej LAN. Hej. Så lad os hoppe hurtigt ind på accounten og se, hvordan det hele går. Yes, gutter, og nu er vi simpelthen inde på accounten. LAN, du kan godt se med, ikke? Yes, det kan jeg. Så lad os se, hvad i alverden vi har lavet den seneste måned. Og jeg mener, det er Monthly, der kommer frem først, hvor vi blev nummer 74. Easy peasy. Kunne endda have nøjes med to wins mindre. Så endnu en spillerdrag, som vi har i forvejen. Og en top 100 pakke med et icon. Og 44 røde spillere. Og i weekenden kom jeg Elite 1 med 36 sejre. Hvor vi altså får to pakker med tre informspillere. 200k pakker og 125.000 mindre. Og jeg tænker bare, vi kviksælger den her. Farvel. Og så starter vi vel bare med 100k packsene. Gør vi ikke det, Lane? Jo, det er nok en god idé. Jeg har ondt i maven. Hvorfor? Du skal ikke have en tak i. Ej, den tager vi senere. Så ligesom optag til top 100 pakken. Men lad os se, hvad vi får. Kan vi få et eller andet i vores 100 kopaks? Nej, ikke. Nej, satan. Det er der sgu ikke. Det er et normalt kort, du. Banyan! Pedro! Det er fandme skrald. Det er fandme skrald. Det er sgu. Det gider vi ikke at bruge så meget tid på. Det er bare opvarmning. Alle vores dårlige packs, de skal bare fyres af her nu. Chamberlain. Hvad? Kæm du alle i klubben? Nej. Snakker du om, mand? Snakker du om? Så kan du bare lave alle SPC'er, jo, når det er. Så kører vi med den sidste 100 kompakt. Og jeg kan mærke, at vi får sgu et icon nu. Vi får et icon nu. Ja, det gør vi ikke. Men vi får da... Ej. Vi får da Marta. Yay. Han kan ikke godt kvikke selv. Er det rigtigt, Lane? Han er fra United, jo. Altså, det er et godt kort. På, til ikke godt nok til 100 på pakken. Til hvad? Hvad er det godt til? Spørger jeg så bare om. Det skulle da jo Kroana og Mata. Nå, lad os så tage kig på denne uges Team of the Week. Og Lane, det får du simpelthen lov til at gennemgå. Hvad? Jeg har faktisk ikke engang set det, tror jeg ikke. Nå, jamen det får du lov til her, så. Det har jeg. Må jeg styre? Nej. Det ved jeg ikke, hvordan jeg gør. Nej. Gør du heller ikke. Jamen altså, indtil videre, hvad jeg kan se, så er der 3, 4, 5 spillere, som der kunne være federe for. 6 måske. Jeg vil sige 7. De fire forreste her kunne være sjove. Altså jeg vil sige, Khedira, han er måske ikke sådan helt... Khedira er en legende, og det ved folk godt. Luis Alberto, Liverpool-legende. Men altså, du skal jo have nogen, der er meget værd. Du skal ikke have nogen, der er sådan... Oba... Aubameyang... Altså, går for en fin pris. Levan, det samme. Ja, Dele Alli, han gør vel også. Zlatan går faktisk også for en del. Perisic 200 cirka. Dele også. Ja, ja, over 275. Khedira har snedet sig ned under 100. Men det er nok mest sådan en Khedira, som jeg faktisk skal tro på, at jeg kan få. Ja, det vil være fint nok. Altså, han er ikke det skat i hvert fald. Men lad os håbe, vi får i hvert fald en af de 7 forreste, fordi at det er dem, der går for mest. Så lad os bare komme til det. Jeg glæder mig fucking meget til min monthlies. Så det her, vi skal bare igennem det. Vi skal bare igennem. Altså jeg håber virkelig bare, det der sjove flag, det kommer frem altså, med Aubameyang. Ja, Gabon. Det er et sjove flag. Gabon. Kom nu med Gabon. Det kunne være fucking lækkert med nogle rewards. Gode rewards. Brasilien. Jeg troede faktisk lige, det er Naldo, er det ikke? Eller hvad? Nej, det er ikke Naldo. Det er Luisao. Nej, Raul. Ja, Raul. Let's go, Raul, man. Jamen, jeg brækker mig. Om for helvede, mand. Hvor er det en dårlig pakke? Det er skøjet, det der. Det er fandme skøjet. Direkte videre til den næste. Det kan jo ikke blive værre nu, kan det? Nej, det tror jeg ikke. Hvad er oddsen på, at jeg får den præcis samme pakke igen? Altså, dine odds, de er nok rimelig gode, men altså. Ej, kom nu med noget ordentligt. Bare Gabon. Gabon-flag, så er jeg tilfreds. Kom nu. Perisic. Det er Perisic, det er okay. Det er 200k. Sygt alligevel. 88? 180k. Det er godt. Det er altså også bare godt kort. Ja, Kvadrata, han kan stadig være der. Jeg vil ønske, at jeg er Khedira. Og Dele Alli, var han ikke også kun 87? Jo, Dele, han kan være der. Skal vi trykke videre? Ja, kom med det. Kom nu. Jeg er klar på Dele. Kom nu med en syg pack. Kom nu! Men altså, Diesen, Perisic. Han har et sindssygt kort. Jeg vil ønske, han var med i Monthly i dag. Han går også for over 200 kunder. Ja, det gør han også.
Det er okay. 200k lige nu. Nå, Lane. Kan du fortælle historien med denne monthly pakke? Sagen er den, at Becker han sad på 21 wins i weekenden, tror jeg, og havde tabt 3 eller 4 kampe. Så havde rigtig tiltet, og så gider bare slet ikke at spille videre. Fordi så sad han sådan, åh, selvom jeg er fra top 100, så får jeg dårlige spillere, og uha, og dit og dat, altså det gad han bare ikke. Så sagde jeg simpelthen bare til ham, okay, prøv at det siger du bare ikke. Hvis du får en sakke, så giver jeg dig 1000 kroner. Så hvis jeg pakker en sakke nu, så får jeg 1000 kroner alene. Og jeg håber egentlig på at pakke en sakke, fordi jeg mener ikke, der er nogen icons, der er 1000 kroner værd. Men jeg fortrudt, jeg har sagt det, men altså... Men lad os være lidt, lad os snakke lidt om det. Ren iconmæssigt, der vil jeg jo gerne have Hullet 90. Fordi så kan jeg sælge min egen Hullet. Ellers, så vil jeg også gerne have Prime Vieta, Prime Desailly, eller Vieta 88. Det vil jeg også have det fint med. Pelé 95. Ja, men altså også de der, altså Ronaldo, Pelé og sådan nogle, regner ikke med at få dem, men det vil selvfølgelig også være sindssygt. Hvis vi så tager de røde kort, jeg gider ikke lige smide noget billede op i dag, fordi at der er kun tre spillere, jeg faktisk rigtig gerne vil have. Det er Milinkovic Savic 87. Ham har Lan lige fået. Ham har jeg lige fået. Men ham kan han ikke bruge til noget, fordi han har hans låste Path to Glory i forvejen eller sådan noget. Derudover vil jeg gerne have Bale, fordi hvis jeg fik ham, så betød det også, at jeg kunne tjene penge på monthly, fordi jeg har ham i forvejen. Og så er det selvfølgelig Salah, fordi at det er til mit Liverpool-hold i fremtiden. Nu har jeg lige lavet Henderson i dag. Og der er også nemmere Chan, der kunne gemme sig. Men Lan, skal vi åbne? Det synes jeg. Jeg er i hvert fald klar. Jeg gør det nu. Jeg har gjort det. Jeg har gjort det. Fuck, man. Prøv at tænke, hvis der kommer Italien, mand. Nej, hvis der gør det. Ej, kom flere. Kom nu. Nej, jeg har ikke lyst. Mik? Nej. Nej. Er det Prime? Nej. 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 For helvede. Altså, se på den lyse side. Han er en fin bænkspiller. Men er han det? Er han alligevel det? Han har abnormt dårlig fysik. Ja, det har han. Men der kan selvfølgelig stadig gemme sig en Bale. Ej, fuck altså. Milinkovic Savic. Det er det, jeg siger. Det er det her, jeg kæmper en hel måned for. 5 weekender, mand. 200 kamp. Salah, han er der. Milinkovic, han er der. Bale, han er der. Skal vi kigge? Vent lige. Okay. Ej, jeg er klar. Okay. Kom nu med Bale. Kom nu med Bale. Bare sådan en rød Bale. Ej, det mener de bare ikke. 87 som den bedste, og så er det ingen... Jeg brækker mig over de rewards her. Jeg kan ikke mere, Lan. Min højeste spiller var 87 rated. Og Lan fik 5 spillere. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Ja. Urie er der. Jamen, hvad fanden, altså... Chan er der. Ja, Chan, det kan du trøste med. Yay. Men der er en side med, jeg ved ikke, altså, de plejer at sætte sig... De plejer ikke at være over 86 rated. På, jo, det kan de godt lade på den anden side. Men ej, altså, hvad sker der? For helvede. Det er som den bedste. Nå, jamen, jeg tænker, at vi trykker L2 gennem dem alle sammen i klubben, og så ser vi, hvad der kommer frem. R2, tryk det. Men den der. Det der, det er jo helt sygt. Det ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg skal sige til dig, ikke? Det kan godt nok ringe. Prøv at tænk, jeg fik Elite 1 weekly, og der fik jeg en højere rated spiller end fucking med mit icon i monthly. What? Du fik 1,87 i rødt kort, og det gør jeg også. Altså, det er jo... Hvad skal der ske? Du får 40 spillere mere, end jeg gør. Det er sørgeligt. Det er fandme sørgeligt. Kan du se, hvordan det er at være mig nu? Nå. Altså, jeg har virkelig... Skal vi bytte account? Det er lige før. Nå. Jamen, Lan, har du noget, du gerne vil sige til seerne derude? Bedre held næste gang. Og det kommer der bare ikke. Nå, men i hvert fald tak fordi du ville være med, Lan, og støtte mig herpå. Og tusind tak fordi I har set med derude. Husk selvfølgelig at like videoen, hvis I kunne lide den. Subscribe til kanalen, hvis I er nye. Og ellers så ses bare næste gang.